Der var mere end almindelig meget liv på græsplænen på Thorshøjgård denne onsdag formiddag. Der sker det, at der kommer 300 elever fra specialområdet ud for at få noget faglig inspiration, hvor det er, at de kan få hænderne i, hvad for en uddannelsesretning de skal vælge efter folkeskolen. En platform for vejledning, hvor vejledere og elever kan arbejde meget tættere og bredere sammen ud fra, hvad det er, de skal vælge. Målet med Special Skills er, at eleverne gennem de mange faglige konkurrencer skal samarbejde om at løse en række faglige udfordringer og opgaver for derved at finde ud af, hvad de er gode til og hvad de har interesse for. Og spurgte man et par elever, så var de klar. Ja. Og vi har øvet os. Ja, vi har øvet os. Det gør sig sådan. Vi har øvet os på skolen, ja. Inden den første konkurrence gik i gang, havde Ishøjs borgmester fået lov at byde velkommen. Og jeg er glad for, som borgmester, at kunne komme til stede her i dag og byde velkommen til Special Skills her i Ishøj Kommune. Jamen altså, Thorshøjgård, som selvfølgelig er en selvejende institution, men der ligger jo Ishøj Kommune og tager sig af de problemer, som vi jo gerne vil have, der er nogen, der tager sig af. Unge mennesker, der har lidt problemer af forskellige art, og sørge for, at de kan komme ind i et uddannelsesforløb. Jeg synes, det er fantastisk godt gjort. Det var den tidligere sekretariatschef for Skills Danmark, Ulla Groth, der fik lov at sætte dagen i gang. Og det er så hele arrangementet, der får et fløjt herfra. Selvom hun officielt er gået på pension, kunne hun ikke holde sig væk. Jamen det er jo fordi, altså Skills har selvfølgelig altid stået mit hjerte meget, meget nær. Men jeg vil sige, at lige netop Special Skills, det er noget, vi startede sidste år. Og jeg synes simpelthen, det var så fantastisk en event. Så jeg har meldt mig som frivillig for at hjælpe til med, hvad jeg nu kan hjælpe til med i den her sammenhæng. Udover konkurrencerne i Skills, giver Special Skills de unge og deres lærere mulighed for at møde en række forskellige uddannelsessteder, som stiller op med information og aktiviteter, der viser de unge, hvad de kan tilbyde. Hele arrangementet er lagt an på, at det er med hands-on hele tiden. De skal ned og mærke i, hvad det er, de egentlig synes, der er sjovt, og hvad de kan finde ud af, hvad de ikke kan finde ud af. Havde allerede gjort sig tanker om, hvad de skal kaste sig ud i om et par år. Så vil jeg arbejde i McDonald's. Hvad med dig, Hassan? Hvad vil du være, når du bliver voksen? Jeg tror, jeg vil være skolelærer. Og hvad med dig, Valma? Når du bliver voksen, hvad vil du være? Hvad vil du være, når du bliver stor? Og når jeg bliver stor, jeg tror, jeg laver DR, tror jeg. Men hvordan kan Special Skills gøre de unge mennesker klar til næste skridt efter skolen? Altså jeg tror, at det giver en fornemmelse af, hvor har man sine styrker, hvor har man sine svagheder. Og det er det, man finder ud af over i teltet. At nogle ting, nogle er vældig gode med en hammer, og andre er bedre med en synål. Så det er jo en erkendelse. Og så det der med, at der er hele viften af tilbud, man kan komme i gang med, når man er færdig med at gå i skole. Og jeg er jo simpelthen så imponeret over alt det spændende, man kan. Så det kunne jeg som også godt have lyst til at prøve lidt af. Så er der 10, 9, 8.